kommer der en mere. Kommer en mere. Ja. Vi kan se før den stiger ud. Ja, nu kommer den. Okay, ud. Ja. Det kommer der med bagen. Det plejer de ikke. Nej. Det er Nej, et kæmpe problem. hvad er det? Det er et kæmpe problem. Sort. Nå, det var godt. Hold da op, hvor sort en. Her stribet. Nu er du tyndig fra. Tonen er den, der tager jeg også kun grå. Jeg har skrevet sort grå. Ja, den er grå. Grå. Den kom med benene først, den her. Ja. En ben stak ud. Den kommer Måske være bagved det, der først. gør, at det... Er det derfor, det tager så lang tid? Ja. 17.40. Det er lige nok en time siden, den fødte. Den forrige. Okay. Det var 16.40, det er nu 17.40. Nej, vi går komme nu for sætninger. Prøv at se, det er også ligesom hinden. Hinden, den er lynhurtig af, den der. Ja. Ja, fordi hænden sparer. Det er jo ligesom om, at den kom ud uden hende. Den kommer godt modsat ud. Den har ikke kunnet tumle alt det presservere derinde i. Jeg synes bare, hvad der er på. Ja, der er sådan noget brun på den. Det var der også Det er for de sådan andre. noget- Det var der også for de andre. Nå. nemlig. Ja, det er først. Det er godt nok bare Det er nok. en del af det der kommer indfra. Ja.